Hej derude. Mit navn er Robert, og jeg er medstifter i Blue Spirit. Vi vil gerne invitere jer herude til Ebeltoft, til surfcamps for mennesker med særlige behov. Vi har udviklet konceptet i de sidste 5 år og har et team, metoder og udstyr, der kan klare alt og alle mennesker. Vores mål er, at vi har det rigtig fedt ud på vandet, og vi får de små succesoplevelser. Det kan være bare stå på et bræt, mærk vind i sejlen eller surf et lille bølge. Ebeltoft og området er så smukt, og i sammenhæng, hvor I kan være herude et par dage, I kan surfe, I får den her stemning, og de mennesker, der deltager, de får de gode succesoplevelser. Det gør virkelig meget, har vi erfaret. Og derfor vil vi gerne invitere jer herude til de fedeste danske surfercamps. Så kom ud, besøg os, skriv en e-mail, og vi ses på vandet. Hej!